Først og fremmest, velkommen til. Jeg er Madde.dk, og i dag spiller jeg i Farming Simulator 2012 med Kenneth, som har lunde mere i dag. noget er anderledes i dag. Og det er ikke som så med selve også det. Vi har mistet en mytasker, men det er på grund af den her ting, som er sket. Og så har Kenneth tilfældigt kørt maskinerne frem og tændt lyset. Og vi elsker ikke lys. Prøv lige at se Hollanders lys, det er fucking. Og se, så er Hollanders lys slukket, så er der stort set ikke noget tilbage. Men i hvert fald, I vil kunne se det op i hjørnet allerede nu, fordi det kunne I fra starten af videoen, og introen siger også det meste. Vi har fået sponsoreret en server af Lowping, lowpinggameservers.com, det er sådan der, yes. Kenneth, har du noget med at ville lade det her være en lydtest, fordi jeg ved faktisk ikke, rigtig, hvordan det her det lyder. Det lyder fint nok, tror jeg. Skal vi lige være sikre? Jeg synes, jeg lige vil lave sådan en god intro med. Ja, okay, så gør vi det. Så beholder vi det her. Men i hvert fald, Lowping Game Servers har sponsoreret den her server. Det er en privat server, det vil sige, det kan være, jeg laver Viewergames med det på et tidspunkt. Hold da kæft. Nu sagde hun noget til ving. Men det kan være, at jeg laver Viewergames med det på et tidspunkt, så jeg ikke behøver at lade det være det helt store problem at sætte server op og sådan noget. Men i hvert fald, det er en server, som jeg selvfølgelig har fået sponsoreret, hvorimod at de får noget gratis PR, altså noget gratis reklame. Så der er vi alle sammen tilfredse, kan man sige. Ligesom Creepacks. Lige præcis, det er ligesom Creepacks serveren. Så nu har vi to forskellige slags sponsorer, og det er vi selvfølgelig rigtig, rigtig glade for. Så nu regner vi med, at det bliver godt og solidt samarbejde, vi får med dem. Så ja, det bliver dejligt, det bliver smukt. Vi glæder os. Så ja, og jeg ser meget ømme. Jeg ved ikke lige hvorfor. Nej, det er rigtig slet. Fuck, det er godt bare det der. Nå, jeg ved sådan set ikke, hvad jeg skal lave. Jeg bare den vejen. Jeg lurer slukker også. Hov. Det er jeg sgu. To sek, jeg tror faktisk. Ready to harvest. Mark. 9 kan du have, hvis vi ikke har havet den. Mark 9. Jeg kører lige ned men man skal bare tage havnen med buffers. Bare for en god ordens skyld. Jeg tror faktisk, jeg køber lige et nyt skæresæt for Defioline. Jeg kan ikke bakke ind efter havnen, jeg bakker ind i vognen i stedet. Typisk Kenneth. Jeg ved, men det er faktisk ikke lidt lige, hvem. Er det ikke gamer, der har det sidst? Det kan godt passe. Markerer den lige mellem trailerne, den lille dyb. Ham har vi jo så ikke med den her. Og jeg lige fylde op på brændstof, når jeg nu er i gang. Ja. Men vi vil i hvert fald gerne takke Lowping Game Servers, fordi de gad at sponsorere den her server for os. Jeg skrev til dem fredags, tror jeg det har været. Det har nok været søndags. Det må det have været, fordi jeg kan huske, at jeg gik i seng, og så skulle jeg op dagen efter, og så blev jeg lidt op til sent for at vente på et svar. Og jeg skrev og spurgte. Altså det var ikke sådan noget med, at de lige pludselig skrev om nogle store krav, fordi jeg sagde, at jeg ville gerne lave samme aftale, som vi havde med Creepax, det der med minimum 3 videoer om ugen, med deres reklame i. Og det, altså, der var ikke sådan noget med, at de lige pludselig skrev, jo, men det synes vi var en god idé, kan vi kontakte et eller andet sted, sådan at vi har, ligesom kan snakke lidt mere omkring det. Det var sådan, var det ikke, det var mere sådan noget, okay, men ved du hvad, så skal vi bare lige have brugt lidt information, og så sætter vi serveren op. Okay, det er fint. Så jeg sendte informationen, og så skrev de til mig senere, og så er serveren sat op. Og så sendte de mig et logo, jeg kunne bruge i videoen, og så videre, så videre, så videre, så videre, så videre. Så nu har vi en server. Og nu ved jeg ikke helt, hvor meget de har tænkt sig at gå og eftertjekke på det, men nu sørger vi i hvert fald for, at vi overholder vores del af aftalen, sådan vi holder vores røv ren. Kenneth, vi skal op og køre halv med. Nej, vi har nu ikke noget lokumspapir, og Kenneth har nogle dårlige mave, så. Det kører. By the way, gamer har bare sagt nej. Jeg gider faktisk ikke at have mere, så den er halv mark. Så begynder jeg at køre halmen.
Det kom jeg lige i tanke om, da vi kørte op, så jeg skulle tage op og hente klippersættet. Så YOLO. Men som I kan se, low ping game servers. Low ping har vi. 20 ms har jeg. Jeg er 30. Man kan se, når du spiller, så kan rattet godt være lidt laggy. Det er ikke så meget en detalje, vi lægger mærke til. Men you know. Ellers så er det en rigtig god server. Det er nemt at sætte op. Den er meget customizable. Hvad? Bedre rattet lækker end traktoren. Ja, for helvede. Og det er også betydeligt bedre, at jeg har en server at spille på, sådan jeg ikke behøver at skulle til at trække min computerprocessors kraft ned. Og vi optager... i en 8 er kommet ud i Minecraft. Ja, så nu vil vi lige have fundet ud af med Creepack, som de har opdateret deres server og plugins og sådan noget. Ja, plugins skal vi så selvfølgelig vente lidt på, det ved vi godt. Ja, jeg tænker mere om I kan vide, om de er, om vi lige skal skrive ned, hvorfor nogle plugins vi havde. For ligesom at være sikker. Vi havde Essential, vi har Multiworld, vi har Home. Ja, jamen vi har en del, det er derfor jeg gerne lige ville lave en liste over dem, ja, vi havde. Ja, vi har også en del, der ikke skulle være på alligevel. Ja, vi har faktisk nogle, som, hvor vi ligesom tænker, okay, dem har vi sådan i teorien ikke brug for. Ja, dem burde vi faktisk ikke have på. Den har vi ikke rigtig brug for. Jeg tror, vi slår den fra, gør vi ikke det, for nu har vi også den her tree assist. Der er ikke mere så højt level i mining, så jeg får dobbelt op på iron, jo. Ja, det er ikke lidt cheat. Ej! Fordi det skal du tænke på, det tager du jo både med rundt på begge verdener. Ja, det gør jeg selvfølgelig. User joined your channel. I couldn't sleep. You couldn't sleep. Hvis er Rasmus kommet tilbage? Nej. Så jeg optager? Ja. Sorry. Nej, no props. Jeg smutter bare igen. Så, eller hvad? Men det er ikke et stort problem, vi sidder bare og tager frem. Nå. Det er ikke brug lyden. Ja. Nej, det er... Så længe vi kan høre mig, og vi kan høre Kenneth, så kan det den sikkert lige meget. I orden så. Jeg kunne ikke sove alligevel. No that feeling, bro. Er du træt, men du kan ikke falde i søvn? Jeg sidder mig kraftedeme til at spille noget smite. Smite? Det har jeg ikke spillet lang tid. Og mig og Kenny, vi regner i hvert fald med, at vi vil optage et par episoder i aften, og så vil vi nok optage. Der kommer Anne kommer med ind på vores Minecraft server og spiller med. Det bliver så chill. Det bliver så chill. Så hende skal vi også lige sætte ind i, hvad det er, vi har i gang med i verden og sådan vores projekter og ønsker og sådan noget. Der kom lige lidt. Hvad er det, du skal tænke på, hvis I skal opdatere serveren til 1.8? Ja, jeg ved det godt, så plugins, når de er ikke installeret. Det er ikke det, jeg tænker på, det er mappen. I får jo ikke alle de der Underwater Temples og Sky Islands og sådan noget, det får I ikke med jo. Nej, det må vi jo så leve med. Men til gengæld kan I oprette en multi-world. Ja. Med det. Det lyder bare ikke, så skulle starte Let's Play en helt forfra. Nej. Ja, vi kan vel bare lige tage en pony og så ride lidt langt væk. Ja, eller også kan vi bare starte med at blive forfra, hvis det er.
Så vil jeg altså også join. Jeg vil bygge en skybase. Jamen så kan du bare chill i chillerworlden. Jeg tror vi bliver stuffed, hvis der kommer flere ind i let's playen. Du stadig bygge en skybase. Ja ja. Skybase er nice. Åh, det bliver også fucking dejligt nu. Nu kan jeg bare reparere 1000 først og det videre. Nu er der stadigvæk kommet noget, jeg må bruge kisteren på. Nå, hvem er det, der er kommet? The Odyssey. Hov, Kenny, det har forresten en traktor, vi skal have købt. Chase? Nej, Steyr. Ah, okay, den kan godt gå. Kører fucking godt, og. Yep. Og så kører vi lige nogle kører. Fuck, jeg kan godt mærke, at du købte den der traktor der. Har vi råd til en Unimog? Jeg tror lige, vi skal lægge lidt ro på det. Bare sådan en lille IMT her. Det er jo ikke en Unimog, det er en traktor. Jamen, den er bare så fed. Den kan du da godt få. Når jeg nu ikke må få min Unimog, så må jeg vente lidt senere med at få den jo. Ja, Unimog. Med eller uden tag? Jeg vil have dobbeltdækker. Med? Det er jo ikke fedt, Simon. Og den Steyr der, den har bare den bedste lyd på jorden. Det er helt abnormalt. Er der også kommet kaniner med i den nye update? Mhm. Ja. Jeg sælger lige vores case her, den har vi ikke rigtig så meget brug for nu, vi også har Steyr'en. Iron trapdoor. Åh, oh, iron trapdoor, nice. Red sandstone. Åh, den lyder crisp, den Steyr her. Banner? Nå ja, det har jeg set. Armor stands har jeg også set. Forstyrt, gør jeg mos. Endermite? Hvor kan en Endermite? Det er en mite for Ender. Åh, det er rigtigt, de der midder der, ja. Ja, det er de der midder, som der tiltrækker Endermansen. Det er Silverfish. I nether. The man form. Rabbits. Rabbits. Hvor er der skoet sådan? Nej, det ser sådan. Vi har mutet Rasmus. Vi skal unmute dem. Det kan jeg så ikke lige nu. Vil mig den larme. Sådan. Jeg kan unmute Rasmus om 11 minutter. Rasmus, jeg er ked af det, jeg unmuter dig om 11 minutter. Jeg vil lige gerne må optage. Sorry. Der hørte jeg, du smukker motoren. Dawson's Fist is now coming on with variants. Hvad er det også, det siger? Der kan jeg høre, at du slukkede motoren. Skal jeg tage nogle af planerne med ned til gården med det? Nogle af hvad? Nogle af de der... Planeklipper? Ja. Hvis du kan have den bag os på, så vil det være fint. Prøv. Så bare lige køre dem hen ved siden af riven. Hold op! Too strong! Jeg kan løfte den og det hele. Altså, man siger, jeg er chokeret. Jeg tror ikke, der bliver mere Diablo i aften. Eller LOL hedder det. Jeg er fucking træt. Jeg er virkelig, virkelig træt. Nå, Minecraft patchen. Hvad tænker du på med that bad patch? Det kan den være henne på en lille farm. Nå, hvad der er det i den?
Men kan du også sagtens være herovre. Har de trollet med Herobrine igen? Nej, så mit Forge, det er jo også outdated nu, så. Hvad synes du det? Det kan også blive placed på jorden. Jeg får lyst til at finde en server, der er fuld updated, og så spille på den bare vanilla. Nu. Ja, den kan det hele, var Mette. Ja. Vi kører med lidt mere nostalgisk maskiner, Kenneth. Det kan vi godt lide. Jo, måske kunne bare have planeklipperne her og bakke dem ind der. Ja, det. Men kan vi vide, om de så har addet noget use til Ender Dragon ægget? Ej, Sky Islands, det er mig. Jeg glæder mig til Sky Islands. Jo. Det er fordi, når du nok kører med Forge, eller din profil er bare sat til at køre med 1.2.10 og ikke latest. Ja, du kan ikke køre med Forge længere jo, det skal du lige have downloadet forfra. Og eftersom det er udkommet i dag, så tror jeg ikke, der er opdateret ordentligt. Men jeg tror, at jeg vil spille noget Crazy Craft. Jeg spiller i Game Smiler, så vil jeg spille noget Crazy Craft. Fuck, vi er stille, mand. Ja, det er helt vildt. Jeg havde delt mig også bare træt. Okay, net, det kunne sgu godt være, at vi bare skulle optage den her ene episode i aften, så springer jeg og spiller ranked. Ja. Så må vi optage noget Land of Creepax en anden aften. Fuck, jeg elsker den her IMT-lyd her. Jeg elsker lyden af stejeren, har den ud af for sindssyg. Kan jeg komme og hjælpe dig her med det? Ej, du har bare ikke taget vognen på, vel? Ej, ikke endnu. Du gør det ikke, Kenneth, det kan du ikke trække normalt. Nå, skal jeg komme og hjælpe dig? Ja, det må du gøre, men kan du så ikke tage din case? Det kan vi så diskutere lidt, hva'? Det er også godt lige, at vi har lidt realisme i vores... Hvad for noget? Slime blocks. De er voldfede.
Nå, dem er en for Underwater Temple, det kan ikke bruges til en skid. Det kan ikke bruges til en skid. Nå, granite, det er bare dirt, hvor græs ikke kan gro på. Og så er der også kommet, boom. Alt det der nede i Underwater Dungeons, det kan ikke bruges til noget. Jo, du kan lave, hvad fanden det hedder, du kan lave sådan nogle lanterns ud af det, hvilket bare er en glowstone lamp, der, eller en glowstone lamp, der ser pæn ud. Jo, du kan smadre dem dernede. Ja, der er ikke nogen... de bruges til noget. Det er kun en cosmetic patch. Ej, der er kaniner, hvilket bare er en anden form bare. Nej. Du har goofet ved ikke op til texture packen, før det er, du sætte det til spil. Det er derfor, man spiller med vanilla. Nej, fuck. Det er også, når du dræber bossen, så du får den der spoon slash svamp der. Hvad? Der er en boss inde i det der undervandstempel der. Du tænker på Sponge? Ja. Det har jo været spillet hele tiden. Ja, men nu kan du få det legit jo. Nå, ja ja, men du skal stadig huske at cook, du skal cook min furnace. For at den den bliver tør igen. Men de er gode til at bygge undervandshus med. Du har et par stykker af dem. Og du behøver ikke, det behøver ikke være bossen. Det er alle de der guardians, der dropper dem. Nej. Jo. Boss. Nej. Ved jeg ikke. Så hvis det er fucked up, det lyder som om Simon bare sidder og snakker med sig selv. Gør jeg også. Snakker med mig selv, taler med mig selv, smider med mit indre jeg. Der er halvanden minut tilbage af den her episode. Yes. Hæ? Yes. Kommer ind i hvad? Jeg kommer ikke ind på 1.8 Minecraft. Jeg har ikke nogen server at spille på, jeg gider ikke selv play. Hvad? Altid hver gang jeg finder... Det er ikke flying island, så er det bare en block cage. Nej. Tro mig, de flying islands er de store. Prøv at sige. Så for det, så stopper vi episoden. Jeg kører lige herinde for enden, og så parkerer vi lige.
Jeg kommer med det! Oh my goodness. Kenneth, du giver mig ondt i hovedet. Det er jo realismen. Det er jo fucking realismen. Realismen indtræffer den dag, du smider bukserne og tager den i røven. Den lyd af motoren der... Fuck, hvor er den lille. For helvede. Oh my god. Fuck, den er så. Nu stikker jeg. Ses. Well. Det er så cool. Det er så cool. Og skal vi til at runde afsnit af? Ja, det var det vi skulle, det var sådan det var. Den sindssygt crisp. Og det var realist med det der. Ja. Nå, tusind tak for det medfolkning. Jeg håber i nyt delen team, og det var vores multiplayer farmingsimulator let's play nu med officiel server. Ja, men håber, Mette, du skal lige prøve noget, inden vi afslutter. Hvad er det? Prøv herovre, og så skal du bare spamme dit Q. Det er det mega pæreste. Fuck, hvor nå, tusind tak for det smidt. Jeg håber, I nytter den. Jeg er Mette.dk, og det er Kenneth, og vi er out. Peace.